om at være ung. Hvad er ungdommen, og hvorfor er det så vigtigt for os? At være ung kan både være den mest fantastiske ting i verden, men samtidig også den værste. Jeg tænker tit over, hvorfor ungdom er, som den er, og om den nogensinde vil ændre sig. Fordi jeg mener, at ungdom er der, hvor man skal skabe sit liv, skabe glæden, og ikke mindst skabe sin figur til resten af livet. Det er derfor, jeg synes, det er så trist, at ungdom er fyldt med skuffelser, forventninger og tab. Fest, druk, stoffer, piger, drenge og skole. Det er for det meste det, der handler om for os unge. Det er det, som vi tænker på, og det vi glæder os til. Men hvorfor er det sådan? Hvorfor skal ungdommen presse sig ned i en alt for lille billedramme? Hvorfor skal alle være ens? Og hvad er grund til, at man ikke kan være den, man har lyst til at være? Jeg undrer mig og ærger mig tit over ungdom. Jeg tror, at Danmarks ungdom har ændret mig. Gjort mig til en anden person, end jeg i virkeligheden ville have været. Der er så mange forventninger om at være den perfekte teenager, at jeg tror, at det ødelægger personligheder. Så snart man er den mindste anderledes, bliver man dømt og snakket om. Ligeledes, hvis man er god i skolen, god til noget specielt eller andet, bliver man generelt stemplet som nørd eller underlig. Det gør mig trist. Fordi hvis man ikke kan gøre det, som man har lyst til, gør de ting, som man er glad for, hvad skal man så i livet? Hvad er meningen med at være en person, som man egentlig ikke har lyst til at være? Og hvorfor vælger alt for mange teenager at forandre sig, vælge venner, slås dig familie fra, på grund af hvad alle de andre unge siger og gør? Ungdommen er nu til dags indviklet og forkert. Selvom man er anderledes, glad, sur, syg, tynd osv., så skal man aldrig ændre sig op på grund af, hvad de andre siger. Jeg ved og synes også selv, det er svært, men venner, hvad den I vil være, det er først der, I ser de venner, I virkelig har, ser jeres ægte venner, dem som elsker jer og virkelig holder af jer. Jeg håber virkelig, I vil tænke over mine ord, da jeg virkelig synes, at det er et alt for stort problem for mange unge, inklusive mig selv. Jeg vil gerne slutte af med at læse et lille citat op for jer. Vær altid en første klasse udgave af dig selv, i stedet for at være en anden klasses udgave af en anden. Julie Garland.